Grunden til, at vi synes, at det var rigtig vigtigt at afholde den her konference, det er, fordi der foregår rigtig meget forebyggelse rundt omkring på ungdomsuddannelserne, som vi ved, der ikke virker. Forskningen viser, og det er siden 80'erne. I 80'erne der startede man faktisk med nogle former for forebyggelse, hvor eleverne fik et foredrag, hvor de bare sad og lyttede. Så sidder de og lytter i 2 timer, og det kan være et rigtig spændende foredrag. Og eleverne er glade for det, og lærerne er glade for det, og alle er egentlig glade. Forskningen viser bare, at det her, når eleverne ikke selv er aktive, og man ikke sætter noget på spil i nogle sociale dynamikker mellem eleverne, så virker det ikke. Det mente vi var et rigtig godt budskab at komme ud med, og vi mente også, at vi havde et rigtig godt alternativ til det her. PAS-undervisningsmaterialet er baseret på evidens, på den bedste viden på området, og det er et interaktivt undervisningsmateriale, der også giver eleverne nogle personlige og sociale kompetencer, og det er det, man ved, der virker. Det mener vi er vigtigt at gå ud og sige, hey, hvis I gerne vil forebygge på en måde, der er størst sandsynlighed for at virke, jamen så er vores materiale et rigtig godt bud. Jeg er oprigtig glad for, at PAS-projektet nu er blevet søsat, så der kommer fokus på en bedre, mere evidens og gennemprøvet hash-forebyggelse på både produktions- og erhvervsskoler. Med projekt PAS, der har vi fået lige præcis det undervisningsprogram, som vi rigtig gerne vil have. Netop et undervisningsprogram, som har fokus bredt. Selvfølgelig på cannabisen, men også på de andre rusmidler, og rigtig meget på hele trivselsaspektet og kompetencerne hos de unge i forhold til at kunne sige nej, hvis man får tilbudt stoffer, og i forhold til at kunne mærke sig selv og vide, hvem man selv er og hvilke grænser man har. Så med Projekt PAS, der har vi fået et program, som er nyt, og som vi ikke har lignende til, eller haft lignende i Danmark tidligere, og som vi i hvert fald ønsker bliver bredt ud til hele landet, både erhvervs- og produktionsskoler, men kan også bruges på f.eks. gymnasier. Altså den gruppe af unge, som i særlig høj grad har et stort forbrug af rusmidler, er nogle unge, som er noget udadreagerende, som kan have vanskeligt ved at tilpasse sig sociale normer, og som hurtigt kan blive opforandret, og som også gerne vil have anerkendelse. Og det kan man sige, at PAS med dens fokus på kommunikation og på værdier og på social pres osv., jo ikke kun fokuseres på selve rusmidlet, men også på fokusere på hele sammenhængene og kommunikationen på ungdomsuddannelserne, hvilket er enormt væsentligt for netop at få fat i den gruppe af unge, som har det største forbrug. Det har været utrolig spændende at følge den her første pilotundervisning med brug af det her materiale. Det er højenergiområde. Der sker virkelig noget i et klasselokale, når man skal til at snakke om det her. Og de unge reagerer på meget stærke måder, fordi det går tæt på. Vi kommer ind i nogle urørlighedszoner, som vi så skal vikle os ud af igen. Og på den måde er det nyt land at have et så udførligt materiale.